Hej og velkommen til. I den her video vil jeg gennemgå 5 forskellige måder, hvorpå du kan blende farveblyanter på, samt deres fordele og ulemper. Den første teknik her er at blende ved at burnishe. Og burnishe betyder, at man presser blyanten hårdt ned i papiret. Og på den her måde så fjerner man papirets tekstur, og man blander farverne sammen. Denne teknik fjerner som sagt teksturen fra papiret, så man ikke får de her hvide genskin, som rigtig mange har svært ved. Og så giver det et meget kraftigt lag af farve, sådan så at farven bliver rigtig flot og intens. Og det gør også, at området, man har burnished, ser meget pigmenteret ud. Men det har dog den ulempe, at du ikke rigtig kan tilføje flere lag eller detaljer på det område, som du lige har burnished. Ofte så skal man også have mange farver, for at overgangen imellem de farver, du vil blende, bliver blødere. Du kan altså ikke tage en mørk farve og så en lys farve siden hinanden, og så bare burnish dem ind i hinanden. Så vil de ligesom modarbejde hinanden, så du skal ligesom have en mellemfarve. Og ellers så kan det også blive meget kantet at se på. Derudover så skal man tænke over, at det kan blive meget svært at opnå noget, der er helt ensartet, fordi man skal køre i de her meget fine små cirkler, og hvis man kommer til at køre lidt sådan streget i stedet for, så kommer det til at se ujævnt ud. Så når man vælger at burnish, så skal man altså gøre det i mindre områder, eller som det sidste lag kan jeg også rigtig godt lide at gøre det med en spids blyant, som i f.eks. pels. Teknik nummer 2, det er at blende med en hvid blyant. Og på samme måde som før, så burnisher jeg også her, men forskellen er så, at denne gang bruger jeg en hvid farveblyant frem for en farveblyant, der rent faktisk matcher farven på det område, jeg er ved at burnishe. Det giver et ret jævnt, blendet look, og det er især rigtig godt til at lave highlights med. Og det er igen med til at fjerne papirets tekstur. Rigtig mange kan også godt lide det, når de tegner hud. Minuset er som før, at det kan se ujævnt ud, hvis man ikke er forsigtig. For du kan ikke rigtig rykke rundt på pigmentet, når først det har sat sig. Og det er så svært at lave nogle finere detaljer over, og så giver det farverne sådan et lidt mælket skær. Så hvis du fx er ved at tegne hår eller pels, så kan du også ikke tilføje nogle streger sådan rigtigt, ikke hvor det bliver ordentligt pigmenteret, hvis først du har burnished. Teknik nummer 3 er, at jeg blender med babyolie. Og det er bare sådan helt almindelig babyolie nede fra Rema 1000. Og olien her, den opløser pigmentet i farveblyanterne, og de kan således blendes ud, og pigmentet kan skubbes lidt rundt. Det giver et jævnt og glat udtryk, og det tillader, at man kan lægge flere lag ovenpå. Det kræver et godt lag af farveblyant. Det gør alle teknikkerne i øvrigt. Men især her skal du have meget farveblyant, så der er masser af pigment på papiret at rykke rundt, for ellers så får du bare sådan et olieret område. Derudover skal du være opmærksom på ikke at tage alt for meget olie på din batpind, eller hvad du nu bruger. Man kan også bruge en klud, men lige tør den lidt af inden. Minuset med det også er, at det tager rigtig lang tid at tørre, hvis du bruger babyolie. Og du bør ikke tilføje flere lag, før olien den er tørret ind. Hvis du gør det, så går du ind og fjerner papirets tekstur, og så har du samme problem som når du burnisher, at du ikke kan få nok lag på. Og når der er noget, der er vigtigt med farveblyant, så er det lag og flere lag. Et andet minus er også, at olien kan gulnes med tiden, så hvis du fx laver de her store tegninger, du gerne vil sælge eller gerne vil hængende længe, så kan områderne, hvor du har brugt babyolien, altså blive gul med tiden. Det synes jeg personligt er rigtig ærgerligt. Og derudover så skal du passe rigtig meget på med at ramme uden for dit motiv, for hvis du gør det, så vil du efterlade et område, der ser olieret ud, selv når det tørrer ind, ligesom hvis man har fået olie eller lignende på tøjet. Men med det sagt, så er det en rigtig god teknik. Du kan få babyolien nede i Rema 1000 eller i Netto. Så det er nemt, og det er lige at gå til. Plus, at det ikke er sundhedsskadeligt på nogen måde. Teknik nummer 4 er at blende med malingsfortynder. Det er personligt min primære teknik, og en måde, jeg er rigtig glad for at blende på. Og det er også derfor den, jeg har mest erfaring med. Her kræver det igen, at du har masser af pigment nede på papiret, så der skal et par lag til. Ellers så kommer det stadig til at se grønne ud.
Og derefter så tager jeg en pensel, og så dypper jeg bare lige spidsen i malingsfortynderen, og så tørrer den af. Man skal altså bruge meget lidt, og så blender jeg. Fordelen er her, at det blender meget jævnt og ens, og det trækker pigmentet ned i papiret, i stedet for at ligge ovenpå. Og så kan du rykke pigmentet ret godt rundt. Derudover så skifter det ikke farve med tiden, ligesom olien gør. Men minus er helt klart, at det kan være svært at skaffe. Jeg har købt mit på Amazon, og jeg har købt en ret stor dunk. Jeg bruger det, der hedder Mona Lisa Odorless Paint Finner. Det er ret omkostningsfuldt, og man skal bruge meget lidt, som har til meget lang tid. Derudover så kræver det altså en hel del teknik og tilvænning at blende på den her måde, så det er noget, man skal bruge tid på at sætte sig ind i og øve lidt. Og så skal man være forsigtig, når man arbejder med sådan noget som malingsfortynder, for det er giftigt at indånde. Der findes produkter, der er non-toxic, f.eks. Cestet. Det jeg gør, det er bare, at jeg beholder det i en lille beholder med låg, og så åbner jeg, og så bruger jeg det, og så sætter jeg låg på igen med det samme. Og jeg har aldrig haft nogen problemer. Jeg bruger en, der heller ikke har noget sådan lugtgene, men man skal selvfølgelig være opmærksom på det. Teknik nummer 5, det er at blande med alkohol, og her der har jeg bare brugt lidt finsprit. Her kræver det igen, at du har godt med lag. Fordelen er her, at det trækker faktisk farven rimelig fint ned i papiret. Og giver egentlig et okay blendet look. Du skal være opmærksom på, at du skal arbejde ret hurtigt med det, for det tørrer jo som sagt ret hurtigt. Og så skal du være opmærksom på, at det ikke opløser pigmentet lige så godt, som olie eller malingsfortynder gør. Så det trækker det egentlig bare en lille smule med ned og rykker det en lille bitte smule, men det er ikke super meget. Så hvis du har nogle lige streger eller et eller andet, du fortryder, så kan du altså ikke, du kan ikke gøre så meget ved det med alkoholen. Men til gengæld så tørrer det super hurtigt, så du kan få lov til at arbejde videre rimelig hurtigt igen. Og så tillader det, at man laver flere lag ovenpå, så du kan få masser af detaljer på. Og det jeg gør her, det er egentlig, at jeg prøver at tilføje et lag mere, hvor at jeg så burnisher det her lag på alle 5 teknikker, sådan så man kan se, hvor meget farven der egentlig træder igennem, og hvor meget jeg egentlig kan få lov til at lægge ovenpå. Og så tager jeg til sidst, vil I se, en helt spids blyant og prøver at se, om jeg kan lave nogle fine detaljer, og i så fald, hvor pigmenteret det bliver. Fordi jo, man kan da lave fine detaljer på dem alle sammen, men der er helt klart en forskel i, hvor kraftigt pigmentet det træder frem. Og så her til sidst vil jeg bare sige, at det her med at blende farveblyant, det er bare mega, mega svært. Men det behøves det ikke være. Sæt dig ned og prøv nogle af de her teknikker frem, og find ud af, hvad passer til din tegnestil, og hvad kan du godt lide, og hvad kan du godt lide det færdige resultat af. Og så håber jeg, at den her video kunne hjælpe nogle af jer, der sidder og har været lidt i tvivl. Og hvis det gjorde, så skal I være velkommen til at smide en kommentar, eller sætte et like, eller måske subscribe, hvis I har lyst til at se mere. Og hvis I har nogle spørgsmål, så som altid bare skriv det ned i kommentaren, så skal jeg gøre mit bedste for at svare på det. Tak, og vi ses forhåbentlig en anden gang.